Velkommen til Nordic Bet Liga magasinet, programmet der giver dig totaloverblikket over landets næstbedste fodboldrække. Dagens program byder på højdepunkter og mål for kampene i 8. spillerunde. Vi starter med et fyldigt sammendrag af tv-kampen mellem Kolding og Fremad Amager. Opgøret blev kommenteret af David Kroner og Allan Kuhn. Et Fremad Amager-hold, som vi også bare kan konstatere, selvom de ikke har vundet så mange kampe i den nye sæson, så ser det ud til, at de så småt er ved at finde konceptet. Vi hørte i hvert fald, at Mads Gabel var meget tilfreds med udtrykket imod næste senest. Ja, men det er klart, som forsvarsspiller, når du vinder 1-0, så har du verdens bedste dag, når du tager hjem. Og sådan en fin overarm, så må han ikke, at han kan slynge den et godt stykke derind. Det kunne han. Og den bliver også forlænget! Ui. Den skal han selvfølgelig være skarp på over det bæreste område. Morten Hansen, der lå og lurede. Super, super godt indkast. Altså det der er godt ved den, den er sådan forholdsvis flad i det, med den måde, den bliver kastet ind på. Snittet videre mod bæreste stolper. Der skal man dukke op. Det er altså der, man laver mål. Det er på bæreste stolpe. Ja, det er godt. Rigtig godt. Første touch, han får taget på her. Martin Jensen på tværs. Dennis Faslakic får os afsluttet. Der løfter den, og det er en god redning fra Niklas Dannemang. Første rigtig store mulighed til Kolding. De har været tæt på og sværmet en del, men nu får de også sat afslutning på inden for målrammen. Ja, den her gang der går fra Marmle høj op i pres, men alligevel spiller de igennem centralt i banen, og så ligger over til Faslakic, som har prøvet at løfte den ind, føle den ind over i det korte hjørne med sit højre ben. Med en god redning. Men de finder altså igennem fra Mammas organisation ligegyldigt, hvad de gør. Altså, får noget at løbe på Faslakic, men han er lige en meter. Ui, det er tæt på. Der bliver altså... Jamen, dommer han afværger den, fordi den rammer en fra Mammas spiller. Ja? Ja, han lader den køre. Det er et rigtig, rigtig godt dommerspil. Og han er altså klart i offside her. Men det er altså en fra Mammas-fod, der får den sparket videre. Derfor skal der selvfølgelig ikke... Dømmes offside. Godt set, Jonas Hansen. Og det er egentlig et super godt forsøg, Faslakic. Ja. Tak for det. Ui, og den får lov til at stryge hele vejen igennem. Pia Larsen! Og det er ikke mere end 20 cm. Han overpasserer den afslutning. Det er kæmpe afbrænder, men lidt af en tilfældighed, der lige pludselig sætter Pia Larsen alene igennem. Fuldstændig. Og det er jo første gang, de er deroppe, og der skal han jo score. Det er en kæmpe chance, Pia Larsen. Han sætter den ved siden af stolpen her. Meget tilfældigt. Den kommer en pasning ind centralt i banen. Og så viser han forsvarsspilleren, og så kommer han helt fri. Jamen, det er jo en fantastisk position at komme fri i. Men overplacerer den. Ja, Mathias Høshold, der bliver fanget. Ja. Den ikke lige vinder den her tackling her. Det skal han selvfølgelig gøre mere ved. Pia Larsen, der ellers har scoret en enkelt gang i den her sæson indtil videre. Og Lukas Engel får afsluttet med venstre. Han meters penge forbi, og den bliver lige rettet af. Det giver sig et hjørnespark til Fram Amager. Det første til gæsterne. Og det er noget af det, jeg tror, Fram Amager satte sig rigtig meget på. Når deres to store drenge kommer op nede bagfra. Igen også trængsel lidt omkring en trinke. Det bliver en flad variant, og det er rigtig godt eksekveret. Det er tæt på, at Adabaj, han kan bringe Fram Amager foran med 1-0. Super fed variant. Det var rigtig, rigtig godt lavet. Alle forventningsfølgende kom ind mod de store midterforsvar, men fantastisk vending også af Rabaj og et rigtig godt forsøg. Og der skal ikke meget til, før der står en Fram Amager-spiller og kan prikke den ind. Det skulle der ikke. Men de får afværet det. Dennis Faslakic. Ja, han får da i hvert fald holdt den fint nede, men der skal selvfølgelig også lidt mere til at overliste Dannevang. Ja, den tror jeg, han havde godt styr på Dannevang. Den var langsom, den der bold. Det er frispark, han slog der. Lucci, det er et lidt boldtabel. Torf afsluttet og bliver taklet lige i skudøjeblikket. Det kunne være kostbart, den fejl, han lavede her. Valon Lucci. Ja, de vinder bolden højt op i benen igen her. Kolding, det er de været dygtige til. Kommer hurtigt til angreb, og der bliver en deflection på skuddet her. Han ryger over mål. Det er en svær bold at arbejde med, men han har fået den taget godt til sig. Og der bare... Man kan ikke rigtig komme til en ren afslutning. Det er altså noget af en bold, der arbejder med, men fin teknik. Ja, meget. Ja. Hvem bliver det? Det bliver Valon Lucci. Kommer her. Knækker godt, men også sikker på, at man spiller Jens Rinke. Ja. Det er godt læst af Valon Lucci.
videre til Rabai. Godt træk fra Rabai. Hvad så? Rabai får afsluttet. Får han ikke en redning, en fod på, Jens Rinke. Han er en vigtig mand for Kolding lige i øjeblikket, og det brænder altså på. Får en hjemmeholdets mål. Og Rabai, han har altså vist sig frem på en helt, helt anden måde her i anden halvleg. Nu kan man jo virkelig se, hvilke kvaliteter det, her, det har. Han har virkelig god first touch, og så over til venstre ben. Og så tager far en fodbarad Rinke lige til allersidst for en tone på. Duel med Kavnic. Slagic. Godt indlægger herover. Så ligger den til Simon Smits, der får afsluttet rigtig flot. Holder den godt nede, og Niklas Dannevang med en god redning også. Det her, det var første tegn på, at de vinder offensivt i anden halvleg, Kolding. Ja, igen ved et super godt opspil. Man bruger angriberen central i banen i Nautrup, og kommer med løb derfra. Godt indlæg over mod Bærs og Stolpe, og så et rigtig godt spark med venstre, men en super god redning. Pierre Barre stående, går stille og roligt over og tager kuglen, i stedet for at kaste sig voldsomt rundt, som du sagde før. Ja, det er bare i orden. En god anden halvleg, vi er gang i her. Igen over det bæreste område, bliver hættet på tværs. Hvad så? Nautrup ligger lure igen. Lukas Engel får hættet væk. Løse nedfast bold. Øj, det bliver reddet ind på stregen. Det var Markus Bay, der fik reddet nærmest ind på mållinjen. Kæmpe chance til Kolding i flere omgange faktisk. Nautrup, der ligger og ømmer sig. Lad os se, hvad der sker herinde. Samme Jørgensbergs variant, ikke? Jo. Man låser gabel over på bag, og så stolper, så hænder manden på tværs. Derimod Nautrup. Og så kommer der en masse anden boldspil her i Strasbourg-feltet. Og der er der er mål, hvis han ikke står der, du. Ja. Det er da godt ved at have en mand på for- og bagstolpe, ikke? Jo, det redder et mål der, det må man jo erkende. Nogle gange er det ikke, men der var det absolut. Lidt af løb på herovre. Så er lidt tårn. Kig efter Nautrup. Det er tæt på, at Chavnit han ikke får kider den ordentligt. Nej, jeg tror, det tog lange, var det ikke? Mener jeg. Det kan også godt være. Det ligner sådan en typisk venstrebenspiller, der kommer ind mod bag og så stolt med sit højre ben. Ja, og så vil bruge venstre. Ja. Er det Lange, der ikke får klidet ordentligt? Nej, ja. Han skal bruge sit højre ben der. Det er han ikke så sikker på. Oj. Okay. For Slagic med ind af skruet. Han får ikke om til at slå en gang i jorden. Og så er det altså Morten Hansen, der bare skal sætte en fod på. Jamen, han skal tro på den, ikke? Ja. Det gør han ikke. Han tænker, den tager den ene, eller den tager den anden. Nej, det er der ingen, der gør. Høj! Øj, det er tæt på. Han holder hovedet koldt derinde, Dannevang. Ja, der ligger hele tiden muligheder. Fint. Tryk her fra Fastlange til Nautrup med kort aftræk. Var det i hvert fald en periode, var, at man ikke måtte have tilskuer til de kampe heller, så det er jo ingen sted hjemme, men så er det. Oi! Dannevang! Hvad så? Tak, Gabel, siger han. Jeg tror, han var godt tilfreds med, at Mads Gabel han stod og var klar til at samle op der. Ja, den klassiske undskyldende lap der. Det er hver modmands mareridt, det der. Ned for spørgsmålet. Oj! Tæt på, at Morten Hansen han kunne blive den store matchvinder her i Kolding. Han laver en stor fejl der. Vores veninist i midterforsvaret. Ja, Chavnic, der misser sin tæmning. Den når han altså ikke. Ingen mål mellem Kolding og Fremad Amager. Heldigvis var det rundens eneste målløse opgør, så lad os forlade det og komme videre til resten. Der blev nemlig spillet tre andre kampe af 8. spillerunde i Nordic Bet Ligaen hen over weekenden. I opgøret mellem Fredericia og Nykøbing kom gæsterne fra Falster foran på et målmandsdrop i første halvleg, selvom målet ganske vist blev tilskrevet Nykøbings Mathias Gert. I anden halvleg slog FC Fredericia tilbage i 49. spilleminut. Målscorer Mathias Gertsen. Det blev 2-1 et kvarter før tid, igen efter et kæmpe målmandsdrop ved et hjørnespark. Det var Erik Nissen, der fik hovedet på selve hjørnesparket. Kampens sidste scoring faldt 3 minutter før tid. Først en lækker frispilning, og så lander bolden for fødderne af Magnus Warming, der nemt gør det til 2-2.
I Næstved havde hverken hjemmeholdet eller gæsterne fra Roskilde mange mål i støvlerne. Vi skulle frem til 2 minutter før tid, før Christoffer Munksgaard satte punktum for en perfekt udført kontra og sikrede Næstved 3 point. Vi har desværre ikke målene for opgøret mellem Hvidovre og Skive. Det bød ellers på 6 kasser og en 4-2 sejr til Hvidovre. Kampene Viborg, Vendsyssel og HB Køge Vejle afvikles senere på måneden på grund af pokalopgaver. Stillingen toppes derfor stadig af FC Fredericia, men Viborg kan overtage den med en sejr i deres udsatte kamp. FC Roskilde er stadig sidst, og det er på et tidspunkt, hvor træneren netop har sagt op. I 9. spillerunde er der igen fuld plade med 6 kampe på programmet. Hvis en tur på stadion ikke frister, så kan du se Nordic Bet Ligabold på sofaen lørdag kl. 16:00. Her viser vi Fremad Amager Viborg på TV3 Sport og på Viaplay.